Gik han ind i bilen igen? Nej! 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 Hej med alle sammen. Velkommen tilbage til mere Far Cry. New Dawn. Som jeg talte om. Så vil jeg prøve Expeditions, eller hvad det hedder nu. Så vi skal simpelthen finde en pakke på det her store krigsskib. Shit. Okay, det er fedt det her. Jeg har fået et nyt våben. Vi kan godt indstille. Okay, fordi jeg har egentlig ikke... jeg vil egentlig gerne lige have andet. Jeg købte lige den her af de nyeste, nemlig. Jeg vil helst ikke have en sniper, for at være helt ærlig. Eller lad os lige se, hvad har jeg egentlig på mig? Character. Ej, det er måske brugbart. Ved I hvad? Det her, vi holder på det her. Prøv at se forresten, jeg ligner en kæmpe idiot. Ej, vi kører med det her. See you later. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal ned på krigsskibet, tage pakken, som er markeret med rød, og så skal vi... Og så skal vi holde vores plads, indtil han kommer tilbage. Jeg har ikke meget ammunition. Det er nok et problem. Kan jeg refille et sted, eller skulle jeg have gjort det på den? Det er lige meget. Det er lige meget. Vi samler det op løbende, og vi har en shotgun. Sådan der. Okay, og vi har en pistol med skud. Alt det er, fordi jeg skal lige separere de forskellige ammunition. Okay, rifle. Godt. Jeg har plads til en masse rifle ammo, men ja, i hvert fald. Det er fordi, mellem den her episode så, og næste episode, så vil jeg lige grind lidt, så jeg kan få nogle bedre våben, fordi efter det, så skal vi finde Eden. Hvad? Kan... Der står en gun her, så jeg bare kan skyde geder, eller hvad? Nå. Altså, det virker som om, jeg bare skal sætte ned, ikke? Nå, okay. Ja, vi kører. Så det vil sige, der vil jeg ved ikke, hvor langt den bliver, jeg ved ikke, hvor langt sådan en expedition tager, men det her... Jeg så et billede af det her, eller så en videoanmeldelse af det, og det her var seriøst en af grundene til, at jeg var sådan, okay, det kunne godt være et spil, jeg gider at spille der. Okay, det er som om, vi kan sippe over der. Okay, det måske kan vi tage det silent. Denne her er en, jeg har haft kig på, siden jeg startede spillet, sådan. Den er silent, og den slår hårdt, og den slår, skyder hurtigt. Jeg håber, og den sigter ikke helt som en snak. Jeg skal stadig indstille det her bedre. Og den sigter ikke lige så shitty som en sniper. Jeg ved ikke, der er et eller andet, der ikke fungerer for mig der. Godt. Vi har faktisk okay kit. Jeg har ikke prøvet den her pistol, eller jeg har ikke prøvet den der rifle endnu. Det var bare lige den, jeg havde råd til. Der er noget grind. Det er der godt... hvorfor scoutede jeg ikke det her område først? Jeg kan... Kan vi lige se, om der er et eller andet, jeg misser her? Okay. Den her kigger der, forresten. Kiggerfunktionen. Jesus, den er guld værd. Okay, jeg skal derover. Jeg skal over den anden ende af skibet. Hov, der er en der. Ja. Nu ved jeg jo så ikke, om jeg bør skyde dem her nu, eller vente. Hun er på vej ned, er hun ikke? Nej. Det føles nice. Det var lidt risky, det jeg gjorde der. Jeg vidste i princippet ikke, om der stod andre ved siden af ham. Okay, jeg kravler herop bare lige for at få et overblik her. Der var en der, vi ikke havde tagget, ikke? Nej. Oh, shit. Okay, der kommer så en bil. Sikkert fyldt med en masse... Okay. Okay, det er meningen, det her. Det er meningen, at det laver ged i den for mig. Det er smart, det her. Please, kør ud over siden. Vil du ikke lige... Fordi han opdager livet nu. Der er lige der. Hvad fanden laver han? Kørte han bare op og rundt? Please, kør ned ad skibet igen. Det gør han ikke. Shit. Okay, det er godt det her. Hov, har han set mig? Han har set noget. Okay, så nu er de på en eller anden måde opmærksomme. Et nok. De tror han er der, eller de tror han, jeg er derovre. Fuck mig. Spørgsmålet om de andre holdt øje med ham her. Det gjorde de ikke. Har jeg ikke hende der? Har jeg ikke... Jeg har ikke venner med her, kan jeg så se. Det er først nu, det slår mig, at jeg er alene af en eller anden grund. God damn it, Dusty, når man først er spottet, så er man spottet helt. Det vil sige, at jeg skal tage dem ud ekstremt hurtigt. Hvis jeg skal... klare det her. Han står lidt alene. Der er en derovre, jeg har set ham. Så godt, der var en, der bevægede sig der. Og så er jeg så åbent. Nå, der... Gik han ind i bilen igen? Nej! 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 Hvad?
Hvorfor tog han fat i en zipline? Hoppede jeg for at komme ned eller et eller andet? Jeg er okay. Jeg er vred lige nu. Okay, det er fint. Det føltes meget uelegant, det der. Men på en eller anden jeg tror måske, vi faktisk missede den bil. Jeg hader sådan noget. Ups, hvor er du henne? En oppe på skibet? Der. Sensitivity alt for høj. På rifler. Hold da op. Okay, det kan jeg virkelig mærke nu. Okay, men jeg har en idé om. Okay, når jeg tager den her pakke, så får vi et problem. Det er i hvert fald det, de siger. Okay, jeg har 165. Jeg har rigtig meget ammunition hos den her. Jeg har den her, der har jeg 72. Og så har jeg shotgunnen. Den her slår bare mega hårdt. Så jeg holder på den noget tid. Den zoomer så godt nok ind. Jeg vil ønske at kunne fjerne det sigte. Er vi klar? Jeg tror, vi er klar. Den burde være her, ikke? Hallo? Hvor er pakken? Hallo? Jeg synes, de sagde, at det var markeret med rød. Ikke? Eller er det... Hvad for noget? Nu er jeg forvirret. Locate the package. Venlig, er den nede i skibet? Den er... Hvad fanden? Hvad laver han? Han har ikke... Se mig, har han? Hvad? Det var bare det med. Nu kører vi lige. Det der virkede som broken på en eller anden måde. Okay. Ned her. Rundt op her. Igennem her. Jeg ved, jeg kan bare hoppe ned her. Men jeg skal finde en vej ud. Så ned her. Jeg vil gerne sidde på bagsiden af skibet nemlig. Så ned her. Rundt her. Rundt her. Fedt. Hvor har de så meget graffiti i den der farve fra? Okay. Loot. Sådan der. Loot i det her spil er så vigtigt. I kan få sådan en hund. Der er rigtig god til at finde loot. Den der kunne godt være relevant. Ej, ved du hvad? Jeg vil tage præcision for at spare. Vi kører. Jeg har taget den nu. Så 30 sekunder kun. Hvad? South East. Det er herovre. Nå, jeg er så sikker på, at jeg skulle derop. Hvad er det? Et får? Det var det. Nå, synes du det? Shit. 4 sekunder. Nå, activated in. Så nu ved de, hvor jeg er. Shit. Go. Der er en, okay, der er en placement der. Der er maskingevær. Hvor er det, en helikopter eller hvad? Der. Andre? Der. Den sad. Jeg skal godt se jer. Hvor den der? Shit! Jeg tager skade. Ret meget endda. Okay, jeg er nødt til at passe på nu. Jeg elsker seriøst. Okay, lige meget. Jeg skal ud herfra. Okidoki. Det holder ikke at bruge den der. Jesus Christ, er alt for åben. Shit, mand. Okay, det var lidt mere presset, end jeg troede det her. Sådan. Helt vildt. Hold nu op. Men jeg sidder bedre her, end der på den der emplacement der. Jeg ved godt, det måske potentielt spiller skud. Hvor lang tid skal jeg holde det her, mand? Et minut mere. Jeg er glad for... nej, skal jeg ikke sige. Jeg skulle sige. Jeg er glad for, at de kaster granater. Okay. 96 skud. Okay, nu begynder de på de her goddamn rockets. Dem har jeg prøvet før. Jeg hader dem. Kom. Her. Okay, der er en bil der. Shit. Er det helikopteren der? Er det min helikopter? Det lød som en granat, gjorde det ikke? Eller er det GPS'en? Okay. Det er min helikopter. Tror jeg. Okay. Medic. Jeg rækker lige tilbage her, og så... Shit, hvad? Eller er det min helikopter? Det kan jeg ikke finde ud af! Let's go. Hvor her? Du er her ikke! Var der en, der lå her og skød, eller? Okidoki, 2 sekunder! På!
Jesus Christ! Heal, heal, heal! Jeg tror godt, jeg kan dø her, ikke? Det var sjovt. Wow! Oh, sad personen så langt væk? Det her! Dick, mand! Det var skægt! Og meget mere presset, end jeg havde forventet. Hold da op. Okay, jeg er slet ikke... Okay, fair nok. Så jeg er ikke rigtig forberedt i forhold til våben, fordi jeg mangler et kraftigt automatvåben. Men også, jeg har også... Altså, jeg har låst op nu for second tier våben. Mit maskingevær gav ikke nok skade der. Så jeg skal låse op... Før næste episode skal jeg have låst op for et nyt maskingevær. Ja, det er fint jo. Okay, jeg har fået rigtig mange komponenter, men... Lad os lige se her. Lad os lige se, hvad der er. Så jeg skal låse op for... Dem her har jeg låst op for nu. Eller jeg kan låse op for dem. Nu skal jeg stadig crafte dem. Okay, jeg mangler en lille smule tape på mange af dem her. Jeg har nok brug for denne her. Den kan jeg faktisk lave. Assault Rifle, Modern Version, Not Common. Accuracy er overraskende høj. Der er også en... En sniper... 400 skade, den kunne godt blive brugbar. Det kan godt være, den og den er det sæt, jeg skal køre med. Jesus Christ, hvorfor er de her så? Hvorfor er handling højere? Er den dyr? Nåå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 å
se, det er sådan noget, du kan købe for penge. Det er, lad være, men er den så dyr? Okay, så den koster lidt mere, men den er måske bare også lidt bedre. Okay, så det er måske sådan noget, jeg skal investere i også. Og der er sådan en enhjørning flammekaster hernede, når vi kommer i sidste tier. Det her er den, jeg hovedsageligt går efter, fordi det er sådan standard. De her tårer, dem tænker jeg, vil blive glad for. Men prøv at se, hvor er den? Den der unicorn flammekaster, som åbenbart også har jeg set i videoer, laver flammer i forskellige farver. Ja, så jeg ved, vi ser lige på det her næste gang. Det her, det kan godt være, det bliver en kort episode egentlig, fordi det kører meget godt lige nu. Det gør det. Men jeg ved ikke rigtig, hvad skulle vi ellers? Lad os lige se, hvad der også er på kortet. Der er den der åndssvagt gris. Den skulle være et eller andet sted sådan her. Eller sådan noget, har jeg fået at vide. Men altså, det, jeg har grindet de her to her. Aha. Og hende her kan jeg låse op, for det er sådan en gammel dame, der er snigskytte. Og så skal jeg egentlig også bare have de her characters. Ej, ved I hvad? Jeg trækker ned noget. Ved I hvad? Det bliver en kort episode i dag. Men simpelthen fordi, så tager vi nogle længere her i morgen, kl. 15. Hvor jeg er kommet længere i spillet, har nogle mere våben, og så er klar til ligesom at tage det næste træk, indtil vi skal opgradere basen igen. Hvilket er, skulle være om ret lang tid. Så kig med i morgen, kl. 15. Jeg håber, det var okay, det her. Come on, I følger. Jeg er sikker på, at I er okay. Stop med at undskylde så meget. Det er en dårlig vane, jeg har. I kigger med, hvis I har lyst. Sådan er det, og det sætter jeg crazy meget pris på. Helt vildt. Jeg synes, det er så fedt, at der er så mange, der gider at følge den her kanal nu. Jeg sætter så meget pris på jer. Jeg snakker ikke om at sige det for tit. Men jeg vil gerne sige det nok. Vi ses alle sammen i morgen kl. 15. Eller når I har lyst til at se det. Vi ses alle sammen. Hej.